Hej, jeg hedder Kiana. Jeg er 26 år gammel. Jeg er ansat i det offentlige, og jeg er her for at finde kærligheden. Normalt vil det ikke lige være min type sådan københavnerpige fra Amager. Men det er jo derfor, jeg har fået den på det her cheap dating koncept. Det er, at vi skal om bag fordommene. Jamen, jeg har meldt mig til det her cheap dating event, som jeg har hørt om. Og det foregår på noget, der hedder Fyn. Nu er jeg egentlig bare lidt spændt på at se, hvad det er, der går ud på. For det var faktisk lidt uklart for annoncen, så... Altså, er det sådan der dagens mand? Jeg er omringet af 20 fyr, jeg kan vælge imellem eller sådan et eller andet. Det ved jeg ikke. Jamen altså, der er ingen tvivl, altså. Kiana, hun er godt nok en flot pige. Og hun dufter godt også. Det må jeg sige. Der er ikke noget der. Der er ikke spart på noget. Foran der står der tre skål med Kims chips og tre slags dip. Ud fra de valg, du træffer, der vil jeg kunne regne ud, hvilken personlighedstype du er, og hvad for nogle kvalifikationer din kommende partner gerne skulle have. Værsgo. Altså, jeg synes, det er en ret grinerende idé, det der med at matche mennesker ud fra deres chipsvaner. Det er lidt ligesom horoskoper. Hvor du kan spise dem også. Ham, der er vært for eventet, er lidt nørdet. Men hvis jeg kan skaffe mig en sød fyr, så er jeg glad. Du vælger at døbe et chili-mayo-dip. Og det fortæller jo mig et eller andet om, at du godt vil have en stærk type. Ikke kun fysisk, også mentalt. Oh my god, det er så rigtigt det der. Jeg går altid efter gruppens alfahan. Det lugter jo langt væk af et match. Jeg er vant til at gå forrest hjem på fabrikken. Kald det alfahan eller hvad du vil. Jeg ser i hvert fald mig selv som en leder. Du døber med vores nye Marques-chip. Det fortæller mig, at du har smag for noget eksotisk. Sådan en eksotisk type med grønne øjne og olivenbrune hud, det vil ikke være dårligt. Og med mit røde hår, så kan vi jo godt sætte flueben ved det eksotiske. Jeg gik tiden. Nu er jeg spændt på, hvad analysen den siger. Jeg havde aldrig regnet med, at jeg skulle finde kærligheden på Amager, men skæbnen den er lunefuld. Det siger man jo. Hvad synes du om det, vi har fundet frem til indtil videre? Jamen, jeg synes, det er så sindssygt, man kan se de der ting. Mm-hmm. I starten var jeg skeptisk, sorry. Men nu er jeg sådan der på. Så du kunne godt se dig selv med en fynbo? Det kan jeg godt. Og det kan vi jo se ud fra det her chipshoroskop. Det har jo talt sat indtil videre. Det gør det, det gør det. Men jeg skal lige have regnet sammen på det. Og så ser vi, om der er et godt resultat. Ja, Kiana. Jeg har kigget på data, og... Der er et helt perfekt match. Ej, det er løgn! Nej, jeg troede lige, du skulle til at sige, at der ikke var et match. Ej, hvor er det godt. Så har jeg heller ikke kørt forgæves. Nice! Så with no further ado, altså, skal vi ikke bare få arrangeret næste date, som så vil være en romantisk middag hjemme hos mig? Hjemme hos dig? Ja. Jeg laver sådan en god kylling med snackchip-krydderi og kartofler og alt muligt. Ja, jeg er helt med på at møde drømmefyren og sådan noget, men hvorfor skal det være hjemme hos dig? Jamen, det er mig. Stop lige en halv. Det er mig, der er drømmefyren, jo. Hvor er de andre deltagere? Der er ikke nogen andre deltagere. Og det handler jo om, at vi skulle have et match. Der er mig. Som et kærestepar. Jamen, jeg... Er det okay, hvis du har misforstået konceptet? Men altså, skemaet fortæller det hele. Chips don't lie. Vi passer sammen, det gør vi. Bliv du bare ved med at tro på det. Prøv at høre ham der. Han er helt renom. Folk er fuldstændig sindssyge i det her Fyn. Jeg må jo bare konkludere, at selvom jeg havde lagt alle fordomme på hylden, så havde Kiana ikke gjort det samme. Og sådan er det. Chipsdating virker jo kun, hvis du er åben over for, hvad chipsene de fortæller. Så det er bare op på datinghesten igen. En ny dag i morgen.